Stress! Jeg er nervøs. Oh my god, en mod en. En mod en. Hvor er han henne, mand? Hey, teamkill. Hvor er han henne? Han er der. Der til venstre. Der var han sidst. Jeg har ikke engang ej, jeg har ikke bomben, mand. Der, Han er nu, mod nu, nu. A-side. Mod Ja. A-side. Hvad? Mod A-side. Behind you. Jeg har ikke tid. Hvilken... Jeg bakker den der. Jeg ved ikke, hvor vejen er. Jeg har ikke været her før. Jamen, hvad fuck? Er det her, hvor jeg lige har været? Yep, Oh yep. my days, bro. Det kan jeg godt nå, det her. Nej, du kan ikke. Find ham. Hvis jeg skyder ham. Løb højre derude. Så skal jeg finde ham. Oh No my way. god. No way. No. Oh my god. Jeg havde skadet ham 82. Crazy. Jeg sagde det til jer. Lå det i bølgen. Den er us, jeg har 46 kills. Come on. 46. Goddamn. Hvor mange år er det over? Det ved jeg ikke. Det er nok et halvt år. Jeg spiller så meget nemlig. Åh nej, jeg kommer til at dræbe vores teammate. Hvor er det sjovt. En boy up. Jeg har et skud. To spawn. Igen og næse og du. Low deep. Tre, 2, 1, bap! No way. Oh my god. Okay, vent lige, det